Sommer i Fredericia, hvad byder den på i år? Den byder forhåbentlig på godt vejr. Den byder på en masse aktiviteter, mange af dem gratis herinde i byen, hvor vi har stillet nogle aktiviteter ind, også for børn og unge. Så byder den selvfølgelig på 5. og 6. juli, nu her lige om lidt, hvor vi skal have byen klædt i fest og stemning. Og den byder på sejlads på Lillebælt. Den byder på en masse musikarrangementer, også nede på stranden. Og så ikke for at glemme vores fine vold, som vi er ved at lave i stand, hvor der også er en masse guidede ture og alt muligt rundt omkring. Og alt muligt har vi jo samlet ind på det, der hedder Visit Fredericia. Der kan man jo simpelthen gå ind og så lave sin pakkeløsning om, hvad det er, man gerne vil se og opleve i løbet af dagene her i byen. Og så ved jeg, at de handlende også er klar med god service og gode varer også til kunderne. Så der sker utrolig meget. Og sådan helt generelt, hvilke politiske prioriteringer ligger der i at lave sådan noget her efter en coronatid? Det er jo nu det tredje gang, vi laver sommerby, og det gør vi jo ikke alene af kommunen. Det gør vi jo sammen med Experience, det gør vi sammen med shopping og alle mulige andre gode kræfter. Det gør jo, at vi skal komme ud og bruge vores by igen. Vi skal huske os, der bor her, eller også vores nabokommuner, at vi handler lokalt, og vi bakker op om vores gode liv, også caféer og restauranter. Det gør bare, at vi bliver stolte af vores by igen, at vi måske også forhåbentlig kunne trække lidt flere turister til. Det har vi brug for i Fredericia ovenpå den her coronatid, hvor folk stadigvæk kæmper lidt med at få betalt alle regningerne. Hvis man tager en tur ned i Kanalbyen, så ligger der også masser af autocamper, og der er generelt gang rundt omkring i byen. Er det også et decideret mål at arbejde med det her som en måske længerevarende parameter inden for bosætning? Jamen det er jo klart, at hvis vi bliver en attraktiv by at holde ferie i, så er vi jo også en attraktiv by at bo i. Jeg ved godt, at når man holder ferie, bor man ikke skoler, daginstitutioner og andre af de ting. Men det der med, at man får øjnene op for, at Fredericia ikke bare er en by, man behøves at køre forbi, når man kører på motorvejen, men den faktisk har utrolig meget både kulturelt og meget naturoplevelser. Vi vil også gøre rigtig meget for vores outdoor-segment, altså at vi har jo masser af cykelruter, vi kan komme ud og sejle på paddels nede i Kanalbyen, og vi kan gå vandreture ved Trællenæs. Så der er jo ikke den ting, vi ikke har i Fredericia. Vi har jo naturen lige uden for vores dør, vi skal bare huske at bruge. Så geografisk placeret, ikke kun inde i midtbyen, men også rundt omkring i byen. Hvis du sådan personligt skal sige, hvad er dit mål i år med kampagnen og jeres arbejde her? Ja, mit mål er jo selvfølgelig, at vi får flere turister til byen, som ser vores smukke by. Men mit mål er jo også, at vi, der bor her i byen, også skal have en oplevelse, når vi ikke skal ud og rejse. Det er jo ikke os alle sammen, der skal ud og rejse, men at vi også som børnefamilier kan få en rigtig god oplevelse lige uden for vores dør i vores hjemby, som ikke behøves at koste det hvide ud af øjnene, men faktisk, at vi har nogle gode stunder sammen med vores børn og vores familie lige her, hvor vi bor.